Hvad er det, programmerer? Robotter. Og hvad er I skal den til? Køre en firkant. Og hvad? Køre en firkant. Hvad er I to drenge i gang med? Også i gang med at bygge vores robot. Og hvad skal det robotten udføre? Alt muligt. Den skal kunne køre, og så når den er ved at stå ind i noget, så skal den dreje og køre den anden retning. Ja. Ja. Jeg synes da ikke, det er godt. Hej.